Hej YouTube, Sebak her med en Team Fortress video, hvor jeg vil spille fejl igen. Hvor jeg vil spille Team Fortress igen, hvor mig og en af mine venner vi spiller, hvor jeg styrer musen, og min ven styrer W, A, S og D. Og det er ret svært, fordi hun ved jo ikke, hvad jeg har tænkt mig at gøre. Så det er lidt svært, at vi dør et par gange, men vi overlever skam. Og så lidt. Så kommer der noget her til sidste i videoen, hvor vi viser noget mærkeligt, fordi hvor der er sko. Hvor der er nogle sko, som jeg synes, der er lidt sej. Hvor der er nogle sko med sådan en klinge på bagpå. Det failede jeg kom til at sætte en stikkebom på jorden, og så kommer jeg til at dræbe mig selv. Undskyld baggrundsstøjen, der er nogen, der ikke kan finde ud af at lade være med at gå op ad trappen lige så stille. Jeg vil ikke nævne nogen navn. Mathias, jeg sagde ikke noget. Ja, jeg er heldig, at jeg fik de der 2 drab. Ham får jeg ikke, fordi at jeg blev helt fuldstændig forvirret af, hvad jeg skulle gøre, og hvad min ven skulle gøre, og hvad min fjende ville gøre. Jeg snakker bare om alt muligt mærkeligt, hvad jeg har tænkt mig at gøre, hvad jeg ville gøre, hvis nu jeg ikke havde brækket min arm. Nå ja, oppe i skolen i dag har jeg fået skrevet alle klassens navne på, bortset fra 3 eller 4 personer. Og mine venner er ved at dø af grin. Ja, de er ved at dø af grin. Og man kan høre dem lidt i baggrunden. Jeg skal nok dæmpe på baggrundsstøjen eller sådan noget. Nej, det ved jeg ikke. Jeg vil sgu helt op på baggrundsstøjen. Okay. Du lover bare, så jeg bare her. I skal ikke tage det personligt. Det var ikke til jer. Det var bare en dum lillebror, der irriterede mig der. Han er kun 3 år. Og jeg skal bare lige sige til ham, den her bliver lagt op på YouTube. Og de er ved at dø grin. Og så har jeg også en ven, som er på besøg. De er inde på naboværelset og er ved at dø grin. Nu kom den ene. Nu kom den. Og der kom Snøfte, som jeg kalder ham. Min lillebror. Det er sjovt at drille Snøfte. For han er altid... Der er en hele tiden, hver gang han skal gøre et eller andet. Hver gang han skal sige et eller andet, så det er sådan... ved du hvad? Jeg skal lige... det siger jeg kun nogle gange. Men ellers er det bare... Snøfte. Det gjorde han det igen. Snøfte kan godt lide at snøfte. Han har nemlig meget strøm inde i hans næse, eller spyt! Nej, er der intet inde i hans næse? Han river mig i håret, han river mig, han torturerer mig. Au, det er en commentary, det glemte jeg at sige. Og nu slutter videoen. Lige der. Nå, hej. Er det godt? YouTube. Nej! Og vi har igen. Det her. Det er den der kling, som jeg kalder den. Hvad var det nu, jeg kaldte den? Kling. Men den er der. Jeg har aldrig lagt mærke til den navn på ingeniøren. Hvornår er den? Og er det en hot, eller hvad er det? Det vil jeg bare godt lige vide. Comment? Nej, jeg er ikke sådan en, der siger, please comment, subscribe and pølser. Hey, jeg sagde ikke noget om pølser. Luk munden, lillebror, på 3 år, som hedder Snøfte.